t'as lu ici? Non! Please heal mig! Nej. Hvorfor ikke? Jamen, hvis jeg lader dig dø, så kan jeg tage alle dine ting. Seriøst? Drak du lige cola for at heal dig selv? Ja. Har du fået noget? Nope. Satan. Hvad satan? Shit! Ved du hvad? Nu gider jeg ikke det her pis mere. Wow! Hvad fanden sker der lige for, at det glitcher så meget? Wow! Men det var da en på. Ej, nu stopper vi. Hvem er der styrer den her server? Amen, nu må det her lort fandme stop. Ej, men nu stopper du i kraftedene. Ja, selvfølgelig glitch mig lige op i ansigtet på seerne, ja. Jeg fucking smadrer ejeren af den her server! Fucking server på en kartoffel! Jeg sagde, at du skulle købe Stardew Valley. Du skal bare holde din kæft. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne gå ned i beskrivelsen og følge min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Der vil også være et link til Emmas allerførste video, hvor hun endelig er begyndt på YouTube. Det har ikke været på grund af serverproblemer. Det har været ren og skær dovenskab, ikke Emma? Ej, det var mest serverproblemer. Selvfølgelig var det det. Men i hvert fald så håber I nød jeres ophold her på kanalen, og så ses vi selvfølgelig igen på onsdag. Vi skal ind på RC's Discord. Nå ja, jeg smider også lige et link til vores Discord nede i beskrivelsen, hvor I vil kunne skrive og snakke med mig. Og mig. Og dig også, ja. Du er ikke vigtig. Og.